Ja, her er så ugesedlen, hvor der er en del læsning her, og i denne video vil jeg vise, hvordan I kommer i gang, og hvordan I, hvad vi mener, når vi siger, at I skal læse bogen. Så vi starter med at gå til Google Drive, og vi skal åbne en ny notebook. Det gør vi så, eller en ny, ja, Google Notebook. Det gør vi så her ved at finde Google Collaboratory. Hvis I ikke kan se det her Google Collaboratory, så skal I gå ind her og søge for Collaboratory, og den finder I så her. Her står der så installed, men hvis der ikke gør det hos jer, skal I så trykke på den og installere, før I kan bruge det. Når I så har gjort det, kan I så gå ind, og så vil den her Google Collab, så den starter vi. Og så har I så en ny notebook. Så, og den skal I så, den skal så hedde et eller andet. Jeg vil måske kalde den uge 1 læsning. Eller sådan noget. Det må I selv om. Og så går vi ligesom i gang. Så jeg kan se her, den første ting vi skal læse i bogen her, det er 1,3 basic data types. Og så kan vi så læse her og gå igennem teksten. I første omgang handler det så om tal. Og så kommer der så nogle eksempler. Så pointen her er, at I skal ikke bare sidde og læse bogen. I skal have en notebook klar, og så ligesom prøve nogle af de eksempler, de foreslår. Så for eksempel den første her. Her. Og der siger de så, at det her burde give 16. Og det kan I så se, det gør det også. Så er der sådan nogle andre eksempler her. Det er så med komplekse tal, som I nok ikke kender endnu. Så dem vil jeg faktisk lige skippe. Men ja, ideen er her, sådan at I er nysgerrige og prøver at forstå. Så det første er selvfølgelig, om det her overhovedet er rigtigt. Så det her, det vil være to opløft i fjerde. Så lad os lige prøve det. Så det er 2 gange 2 gange 2 gange 2. Det er 16. Så, men man kan så også prøve mange andre ting, ikke? Som for eksempel 1 plus 3 divideret med 2, det har vi jo ikke prøvet nu, division for eksempel. Det vil jeg lige sige her, når jeg kører en celle, du kan køre cellen enten ved at trykke her, eller som der står her, når jeg har musen over, så kan du bruge Control Enter eller Apple Enter. Og det er så det, jeg bruger, når jeg kører cellerne her. Så jeg klikker på cellen, kører Control Enter, og så kører den. Så, men ligesom målet her er, at du kan bruge en simpel måde at bruge det på. Det er ligesom en lommeregner her. Så man kan prøve alle mulige ting af her. Men det var så 1, 3, 1. Så mit råd vil være for at holde sådan lidt styr på det, og sætte en tekstcelle ind her. Som så siger, at det her er 1, 3, 1. Og hvis I sætter sådan en firkant foran, så får det en så har det en bestemt betydning, så er det ligesom en undermappe eller en underafsnit af den her notebook. Og den dukker også op her. Så når I senere har en masse af de her notebooks og meget lange notebooks, så er det nemmere at finde rundt. Okay, så lad os gå til strings her. Ja, det er måske også en god idé at skrive, hvad det er her, for det glemmer jeg sikkert. Så strings. Eller nej, slutter, det var ikke strings her. Hvad kaldte de det? Numbers. Sådan her. Det her er strings. Godt. Strings, der har vi så. Det er så bogstaver og ord.
Så det er en en valid string. Så hvis jeg kører det, yes, det er en valid string. Det kan man også gøre med double quotes. Så det er vigtigt ligesom at skrive med her, så man forstår, hvad bogen prøver at fortælle en. Så hvorfor har man så to måder at gøre det på? Det er jo så man kan bruge forskellige quotes i en string. Ikke? Så for eksempel her, you shouldn't. Ikke? Så har vi så den her, ikke? Som faktisk har noget med teksten at gøre, og ikke bare noget, der siger til Python, at det er en string. Og det kan man så også gøre omvendt, ikke? Hvis du vil bruge double quotes i en string. Sådan her. Yes. Så det er meget smart. Og så er der så den der triple quotes, hvor man kan have det i flere linjer. Så long string. Sådan her. Og der er outputtet så fra det. Lad os se, om det viser det. Nej, det gør vi ikke. Men der er altså det her tegn her, og det må næsten være altså en ny linje. Vi kan så også prøve at se, om man kan bruge enkelt quotes på den her måde. Så lad os lige prøve det. Så det gælder om at være lidt, om at være lidt nysgerrig og afprøve ting sådan ud over det, der står i bogen. Den laver nogle mærkelige ting her, men lad os prøve at se. Yes, så det virker lige så godt. Så du kan både bruge double quotes og single quotes til de her lange strings. Skal vi prøve at se, om vi kan blande det? Og se, hvad der sker med det. Hvad sker der, hvis jeg kommer til at bruge double quotes først? Og så single quotes. Nej, der får vi så en fejl. Så den forventer, hvis du starter med single quotes, så skal du også blive ved med at bruge single quotes. Og det er jo netop for, at man kan vise, at det her ligesom kan blive blandet sammen. Og også lægge mærke til, at i alt det her, ikke? Altså, når du printer det ud, ikke? Så har du de her enkel quotes. Lad os prøve at se for eksempel her. Ikke? Der bruger du double quotes, men den printer det ud som single quotes. Så det vil ligesom sige, at den har en default. Ikke? Så her er det sådan ligesom blandet sammen. Den her single quote og den her single quote. Ikke? Men i og med, at du bruger det rigtige heroppe, så har du defineret det korrekt. Okay. Lad os se, om det var strings. Så det er jo så, så du kan nok ikke blande. Altså, det er jo nok anderledes end tal, ikke? Lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis jeg skriver tre gange, og så en string, der hedder 3. Får jeg så 9 ud af det, eller hvad sker der? Nej. Okay. Så der får jeg så det her gentaget 3 gange. Ikke? Så det er kun tal, jeg ligesom kan lave matematiske operationer med. Og den gør noget andet, hvis jeg begynder at blande tal og string sammen. Okay, lad os lige tage en til. Det er så variables. Så lad os lige starte en ny tekstcelle her. Det er så 1, 3, 3. Variables. Og vi kan lige gå over og vise nu her, at nu, ikke? Nu får vi en god ligesom overblik over den her notebook allerede, og vi kan gå til de forskellige sektioner.
Så det er faktisk meget smart. Og vi kan også gå op her nu og sige, at lige nu, dem her er sådan set færdige med, så dem kan jeg ligesom gemme væk. Ikke? Og nu er jeg så i gang med variables. Så der har vi, ja, det er så variabler, læser teksten. Ikke? Så det er ligesom noget, hvor man gemmer noget i et andet navn. Eller man navngiver noget, kan man sige. Ikke? Så for eksempel her, x er lige med en liste. Og den kommer vi så til, hvad en liste er. Det kommer sent. Ja, det kommer faktisk lige her. Så, men nu har jeg en liste af tal her, og det kan man så gemme som x. Og i en notebook her, den sidste linje i notebooken, den printer ud. Det er det samme som ligesom at have et print statement. Så hvis jeg kører den her celle, ikke, så siger den, hvad er der i x? Der er det her i x. Ikke? Så x er nu en liste. X er nu den her liste. Og jeg kan så også i stedet for printe det ud her. Og jeg får det samme. Nogle gange ser det lidt anderledes ud. Ja, så hvad er det i gang? Så det næste er, y er lige med x. Ja, så lad os lige prøve at se, hvad der er. Så y er lige med x. Så hvad sker der så, hvis jeg så printer y ud? Ja, så får jeg det samme som x. Så vi kan prøve at printe både x og y ud. Ja, og det er jo så det samme. Ikke? Så det er ligesom, hvad det her siger. Det næste, der så står, det er så, at vi kan slette en af de her variabelnavne. Så hvad står der? Del x. Okay, og hvad gør den så? Vi kan så prøve at printe x ud igen og se, hvad der sker. Okay, og så får vi så en fejl. Det er ikke defineret. Vi definerede det ellers her. Men nu har vi så fjernet det igen. Så ja, så nu ved den ikke længere, hvad det er, og derfor kan den ikke printe det ud. Og det kan vi så også gøre med y. Og så kan vi ikke printe y ud længere. Okay. Men vi kan så gå op her, hvis vi kører det her igen. Ikke? Og så definerer vi, og så kan vi så printe det ud. Og hvad står der ellers? Det er så printfunktionen. Ja, så den har vi sådan set prøvet her. Her, lige her. Så det er sådan set fint. Til sidst skal vi så lige prøve, hvis vi går op her. Hvor vi har tre gange en string, der hedder 3. Hvad hvis vi definerede en variabel, der hedder 3? Så nu er det lige med 3. Og husk, at nu kan I så se her, at jeg bruger ikke quotes her. Ikke? Så det er ikke en string, ligesom det her. Det er ordet 3, ligesom vi brugte x her. Ikke? Så hvis jeg så printer 3 ud, så får jeg 3. Og hvad sker der så, hvis jeg ganger det her? Ikke? Så får jeg 9, ligesom jeg havde regnet med. Så man kan bruge variabler sammen med matematikken. Og det kan faktisk gøre det langt mere overskueligt, end at bruge en regulær dommerregner. Okay, så det er ligesom et overblik, eller en demonstration af, hvad jeg mener, når I skal læse de her afsnit. I skal faktisk, altså I skal læse teksten og forstå det, ikke? Men I skal også køre koden, dit kodeeksempel, som de viser. Og I må også meget gerne køre andre eksempler, som for eksempel her, hvor vi legede lidt rundt med, med strings og numbers, eller at mixe forskellige quotes. Så vær nysgerrig, prøv at forstå nøjagtigt, hvad bogen prøver at fortælle jer ved at prøve alle de her ting af.